Så prøver jeg at... Vi sejler videre. Okay, så er vi ny video. Så er vi tilbage. Og i sidste episode Vi skulle lige... fik vi lært noget andet. I sidste episode nåede vi lige at fiske. Og så stoppede vi videoen. Hvad var lavet? Og hvad mener du? Jeg skal bare lige sige, og vi er Frik, nu... 7 år. Frik, nu går vi i gang. Frik, stop, nu går vi i gang. Fordi Frank har lavet en ny video. Nu går vi i gang. Og det her er episode 2. 3. Nå ja, det er 2. Ja, og sidste gang lavet fik... 2 toer. Ja, og sidste episode, så fik vi noget til det her sted, hvor I skulle fiske. Livstryllepunker. Og vi skal lige have noget ordnet. Okay. Jeg skal Dit skib er sejlet. godt. Og så er der også noget her. Hvor det er noget, vi skal. Ja, der er en kiste. Jeg skal være mange money for den. Jeg er grønne. Ja, du skal trykke på. Her skal man... Hvor skal figurerne hen? Og jeg skal godt lide det der. Her skal man... få den til at komme over på de rigtige. Og hvad er de rigtige? Det er sådan... Ligesom... Det er bare lidt herovre. Frik, gå ind. Og så skal vi her nu. Og så går jeg lige sådan noget på den der. Og så kommer jeg også til dig, og så kommer du også til mig. Ja, og så skal vi stå sammen. Og så har vi klaret banen. Møs. Ja, så har man klaret det. Og det er en stor og sidste episode, så vi har fået min mikrofon ikke rigtigt.